Komm, haben wir gleich mal aus, ne? Det var da ærgerligt game. Men jeg havde bare ikke bedre materials, så han kunne altid peek mig igennem. Men det er fedt, det virker nu. Så der ikke bliver problemer med streamet mere. Bare her om mens der. Du havde også kørt den 50 af, jeg skulle tilbage. Jeg havde ikke særlig gode ting i game, men det var også fordi jeg var presset så længe. Bare det at få killet det der, det var jo sådan set sindssygt. For jeg havde jo ingen liv. Jamen, han valgte ikke engang rigtigt at loote færdig. Bad idea. Prøv at se, om vi kan slå det af på et win her. Skal løbe halv vandet fra de dyrbare kartofler. Ja. Det er også så træls her om vinteren. Det er så tit. Jeg kan ikke lide den her fight i Soldi. Jeg har ikke lyst til at skubbe den her gang. Vent, hvad? Okay, der var så mange der dash. Jon. Der var så hul her. Lige nu der kan jeg lige så godt reload assaultet det der så hurtigt som muligt, fordi en blå AR, det er sjældent, de vil have bedre end det. Jeg tager bandage over sløb her. Man kan jo diskutere for begge dele. 100%. Så bare bruge sløben for de 25. Det er stadigvæk 25 ud af 50 value. Det er okay. Plus at jeg får minus her. Det gør det lige endnu mere værre. Back. Nice, mykker. Så var de tørre.
tørlagt. Okay. Men var der ikke minis herude? Tog jeg ikke dem? Oh my god. Det må man sige. Nu her. Ja ja. Det er bedre. Bedre bare for at bruge shieldet. Medkits clutchet gamet far. Altså. Til der var jeg nået. Oh shit. Jeg kan jo ikke høre dem komme lige nu. Nice. Tak, smykker. Nu kan jeg høre lidt. Lidt. Jeg kan begynde at høre mine fodtrin. Men var der egentlig ikke en sniper? Den skulle jeg have taget. Uanset om det er semi eller bold, så burde jeg nok smide den for den her USP-agtige ting. Han står bedre end mig i forhold til at blive skudt af andre. I forhold til zonen er vi nærmest lige godt placeret. Den her gang hørte jeg ham. Jeg kunne høre byggeriet, så lidt bedre volume. Okay. På musikken altså. Bolden. Okay. Jeg kan bare ikke lide mig alle sammen. Et eller andet bliver jeg nødt til at gøre. Zonen, den er skød.
glædelig jul. Og ha. What? Jamen, glædelig jul da. Er det ikke lidt forsinket, mand? Hvad har vi gjort der? Det er jo selvfølgelig det der med tanken tæller mest og... Tanken der tæller, det er... Ja. Nej, jeg er for tidlig på den. Nå. Synes du? Jeg tænker sådan, det der er tættest på, det må vel være, hvad det vi går efter. Vent, hvorfor hugger jeg 3? Jeg har 999. Ja. Jeg gør det klar til de andre, der kommer. Vi ser så om, at det er jul igen. Tja, det er ikke engang løgn. Jeg synes, det sker ikke tit. Det er næsten hvert år. Han løber nu. Men det er fint nok. Han bruger nogle rockets på det. The bush camper is real. Så dør jeg til rocket spam. Åh, det er nederen, hvis jeg gør. Klip det! Det sjove er, jeg vil bare prøve det. Men det virkede. Smykker, gider du? Sindssygt. My trusty weapon. Kan du have det der med også? Looking at
Det er mit favoritvåben, det her. Det er første gang, jeg faktisk no-scoper en. Jeg tror, det er anden gang, jeg prøver, så det er måske fair nok. Om ikke andet, så fik vi et godt kill game. Vi kan ikke være skuffet. Jeg prøvede. Jeg tror begge er. Det var et meget godt shot af os. Oveni. Eller bagefter. Nice. Hvorfor er det, at jeg tager shotgun bullets? Jeg har 400. Det her, det er The Strats. Nu kan han ikke sådan rigtig se mig op fra bjerget, fordi jeg sidder så langt nede. Hvor er mit launchpad? Ærgerligt, at det var sidste game, jeg fik det. Han sidder sikkert nede i en busk. Prøv at buske med over 30 sydvest. Han er så i... Ah! Okay. Så er det bare ham ved træet. Ikke hurtigt nok.
15 kills, 6 snipes, no scopes. Hvad mere kan man forvente af et game? GG's. Det var slet ikke så dårligt et game. Så slet ikke at call det på. 2700 damage. Jeg er tilfreds. Jeg er helt tilfreds. Bayer, så vandt man heller ikke et game i dag. Åh, her Bayer. Hvis bare vi kunne... vi kunne tage et win der. Så... i hvert fald en eller anden dag. Så havde det været fedt. Men ja, nu må se på det. GG's guys. Jeg tager hopper af for nu, så jeg får noget streaming i morgen og sådan noget. Så må lige se på. Vi ses. Tak for nu. Og ja, I må hygge jer. Sov godt til den tid.